Jeg sagde jo til dig, at du kunne kende mig på den blå jakke. Og jeg sagde til dig, at jeg er farveblind. Og billedet du indser, hvem har taget det? Min bedste ven. Sikkert en fremragende fotograf. Og dit billede, hvornår er det fra? Det ved jeg ikke rigtigt, men jeg tror, det er fra en rejse engang. Fra din studietur. Var det morsomt. Det står der også på min profil, at det er. Ja, og hvis vi snakker om dit profil, så synes jeg, det er veldig heldig, at du tager dit billede forfra. Ja, du ved, hvad man siger om fyre med store næser, ikke? Jo, og der bruger rigtig mange lommetørklæder. Dit billede er da ikke det værste. Ej, heller din profil.